YouTuber. Jeg kommer fra planeten Jorden og vil ikke gøre fortræd. Hej alle sammen. Tobias Rahbek her, som I nok ved. Jeg har ikke lavet en video i lang tid, det ved jeg udmærket godt. Og det er ked af. Jeg har bare ikke fået taget mig sammen til at lave en video. Men her i løbet af sommeren, ferie, ja, lidt, kom der nogle videoer. Skate-videoer, regner jeg med. Jeg ved godt, jeg sagde i min første video, at jeg ville lave nogle spillevideoer. Det kan jeg ikke, desværre. Ja. Computer går i stykker. Træls. Så har jeg ikke noget at lave. Men det er bare lige sådan en lille hurtig update på, hvad der sker. Og jeg blev klippet. Sidder og leger med mit hår. Fantastisk. Og jeg har lovet ham der og give ham en shout-out. Ja, det er, han laver videoer sammen med en af vores anden ting. Ja, og jeg er meget velkommen til at gå ind og kigge. Der skal nok være link i beskrivelsen. Det er SK8 Guys 01. Det er med mig og Louis Adrian Jensen. Husk at abonnere på både dem og mig, hvis I har lyst. Smid et like, og hvis det, I synes der er noget dårligt, så må I meget gerne skrive i kommentaren, hvad I synes der er dårligt, fordi så kan jeg gøre det bedre. Ja, det var bare lige hurtig update. Tobias Rahbek og et lille shoutout. Så tak skal I have, og farvel.